Goddag alle sammen. Godt at se jer til vores ugentlige webinar. I dag behandler vi mælkeproduktion ved hjælp af STU, vores standard topydelse. Et brugt tema i hele programmet. Og derfor vil jeg lige fortælle jer noget mere om. Hvis I ikke kan høre mig, skal jeg lige kontrollere om computer audio er valgt. Sådan set her på det højre billede, og vi vil anbefale et headset. Det fungerer rigtig fint. Hvis I har spørgsmål, I kan stille dem. Så på højre side har I så jeres questions, og min kollega sidder ved tastaturet, og hun vil svare jeres spørgsmål. Webinaret det bliver præsenteret af Uniform Agri. Vi er management software til jeres mælkeproduktioner. Og er Uniform Agri er distributør af forskellige produkter, som nogle af jer har et hørt Matrix-program. Det er fra Baumatic, men det er lavet af os, Uniform Agri. Også andre mærker kan I findes. Det hele det ser sådan nogenlunde samme ud, men nogle gange skal vi lige klikke et ekstra klik. Hvem er vi? Altså jeg er Martin, og min kollega Karen, hun sidder ved tastaturet. Vi arbejder begge på aftersale afdelingen. Der svarer vi jeres spørgsmål, hvis I ringer. Vi er begge en landbruguddannelse. Og arbejder også i landbruget. I dag handler det om standard topydelse, og hvad indeholder det, og hvordan kan jeg bruge den. Vi behandler nogle ting. Først nogle punkter, som er, hvad er STU? Hvad kan det bruges til? Så har jeg nogle eksempler. Derefter har vi nogle analyser, hvordan analyserer jeg min bedrift, og til sidst har jeg en demo i programmet, så jeg lige kan vise jer lidt rundt. Standard topydelse. Det handler om, hvilke ko producerer bedre. Vi har to forskellige køer her i skærmen. Første kalvsko, 43 dage i laktation, 42,8 kg mælk, og en tredje kalvsko, 196 dage i laktation, giver 34,1 kilo mælk. Nu kan man ikke lige sådan rigtig sammenligne dem, men ved hjælp af standard topydelse er der mulighed for at sammenligne de dyre. Og den standard topydelse for de dyre, fra den første ko til venstre side, det har en standard topydelse for 52, og den ko på højre side har også en på 52. Så begge dyr har samme produktion, har samme er lige god, har samme standard topydelse. Hvad er det nu, den standard topydelse? Den standard topydelse, det er en gennemsnitlig daglig produktion, som en ko har, som har kælvet i februar eller marts. På et tidspunkt er 50 dage i laktation og er mellem 69 til 99 måneder gammel. Så det er en produktion, en gennemsnitlig produktion, den giver på et bestemt tidspunkt i sin laktation. Hvad kan det bruges til? Altså, det kan bruges til at sammenligne dyr. Vi har i Danmark har vi dyr, som har kælvet hele perioden, hele året rundt. Men som for eksempel, hvis man har alle dyr, som kælver i en samme periode, som for eksempel i New Zealand eller i Irland, de kælver alle i foråret, og de bliver insemineret i foråret, senere om foråret, goldes i efteråret, står i goldningsperioden i vinteren, og så kælver den igen om foråret. Og det gør de alle dyr. Så hvis man har en bedrift på 200 dyr, så kælver alle dyr
på samme tidspunkt. De dyr kan man rigtig godt sammenligne individuelt. Altså hvis du har alle dyr, som for eksempel den ene producerer 10 eller 20 kg mælk, og den anden producerer 25 kg mælk, så kan man sige, at den ko, som har kælt nogenlunde samme periode, er bedre end den anden ko, hvis de også er samme laktationsnummer. Men det kan vi ikke i Danmark, fordi de ikke kælder på samme tidspunkt. Så det er derfor, at vi bruger STY. STY, den regner tilbage til et samme tidspunkt. Det tidspunkt, det vil sige, at alderen er 69-92 måneder, kælt i februar, cirka marts, og er på det tidspunkt 50 dage i laktation. For at sammenligne de dyr, har vi så korrigeret på alle dyrfaktorer. Det dyrfaktorer, det er så, at de, hvornår har de kalvet, hvilke laktationsnummer har de, hvor mange dage i laktation er de. Og tilbage har vi kun de managementfaktorer, der har indflydelse. Så hvis du har produceret mere foder eller mindre foder, så kan man korrigere de dyr. Det er for eksempel foder, mælketeknik, vejret og andre managementfaktorer, som har indflydelse på STY. Et eksempel. Altså, vi har en graf, en mælkeproduktiongraf. Vores første kaldes K, den er på 43 dage, og den har 42,8 kg. Og vores tredje kaldes K, 196 dage, 34,1. De samme dyr har vi her i grafen. Og hvad STY gør, den regner videre til et tidspunkt på grafen. 60 dage i laktation, kigger den, hvad er sin topydelse. Den topydelse, det vil sige, den er 52. Nu har vi for eksempel vores første kaldes ko, samme dyr, men den producerer ikke 42,8, men den producerer kun 39,4. Det vil sige, at dyret er på en anden linje. Den anden linje, den er lavere, fordi den ikke vil komme op til de 52. Så derfor har den en lavere STY, minus 5 punkter, og den kommer kun op til 47 STY-punkt. Det samme har vi så også med vores tredje kalvsko. Den er ikke 34,1 kg, men 27,3. Og det er også nogenlunde det samme. Altså, hvis man regner den tilbage til tidspunktet 50 dage i laktation, så kommer man ud på 47 eller lavere. Sådan bliver det hele tiden regnet tilbage til de 50 dage, og også med første, anden, tredje, fjerde kaldes laktation nummer. Så har vi nogle analyser i programmet. STY, det bliver hele tiden genregnet, og man har forskellige analyser i programmet, hvor man kan analysere sin bedrift. Sådan for eksempel har vi også en her, det er 281 STY totaloversigt. Der er nogle vigtige ting, vi lige skal kigge på. Den kigger i 4 forskellige perioder. 0-60 dage. 120 til 200, 200 til 305. Og så har vi på hver periode har så sin egen mælkeproduktion, altså et gennemsnit af mælkeproduktion af den periode. Med os STY. Det vil sige, at det første tal, det er STY. Det er i den her for eksempel her 49,8, 49,7, 51,2 og 48. Den er nogenlunde flad. Den bevæger ikke højt og ned. Så har vi det andet tal. Det er ydelsen. Det er mælkeydelsen. Den er 42. Startet laktationen er den 42,4. Så er den 42,1, 35,5 og 27. Det er logisk. Altså, hvor længere man kommer i laktationen, hvor lavere mælkeydelsen falder. Men sådan at man kan se, STY den falder ikke. Den er nogenlunde det samme.
og det er også en måde på at analysere sin bedrift. Sådan kan man se, at SU skal være nogenlunde lige gennem hele lektionen. Og her kan man også se, at man skal lave en streg gennem de perioder, og man kan se, at den er nogenlunde flad. Så det vil sige, at for eksempel her har vi de 51,2, det er det højeste tal. Det er evnen, kogen har til at producere. Så til sidst kan man se, at den falder lidt, det vil sige 48. Så det vil sige, at den falder 3 punkter, og det vil sige, at den på en eller anden måde har den enten været foder eller nogle andre managementfaktorer, som sørger for, at den falder. Fordi normalt skulle den være lige høj på hver periode. Hvis vi går til næste, så har vi også en anden en, og den her, den er lidt anderledes. Det er en anden gård, med andre køer, andre managementfaktorer. Og her kan man også hurtigt se, at der er et forskel på den første og den sidste på mere end, altså 12,6 punkter, mere end 12 STU punkter i forskel. Og det vil sige, at man kan analysere den, og det vil sige, at dyrene i den første periode til den sidste periode, der er så meget forskel, men virkelig skal tænke om, hvad kan jeg gøre bedre? Så køerne har evnen til at producere de 58, men i starten producerer de kun 46. Så hvad kan jeg gøre? Hvor er det, det går galt? Jeg vil ikke sige, at der er noget, der går galt. Altså på en eller anden måde, er der noget, at de køer har problemer her i starten af, laktationen. Hvis du vil analysere videre, så kan man også prøve at klikke på, er det kun første laktation dyr, der har problemer, eller er det mere de anden laktation, eller de ældre dyr, som giver de høje forskel. Hvis nu for eksempel jeg sætter den på første laktation, er det stadig 12 punkter forskel, eller er der kun 3 eller 4 punkter forskel? Det er noget, man kan analysere på, og sådan kan se, hvor er det lige, jeg skal holde øje ved, hvilke dyr skal jeg fokus mere på. En anden analyse, vi har i vores program, det er mælkeydelsegraf. Den kan findes under 2.13. Det er en graf, som ikke kigger på perioder i laktation, men den kigger hele året rundt. Og sådan kan man se, hvor har jeg et fald eller et stigning af min STU. Og et forskel er her, for eksempel, hvad er der sket i august 2020. Der var sket noget i den periode, hvor der var først et fald af STU, og lige pludselig steg den rigtig højt, eller det gik opad igen, og den er egentlig bedre, end den var før. Det kan være for eksempel en skift af foder, eller det kan være for eksempel en varm periode om året. Hvis du har rigtig varme temperaturer, køerne har virkelig svært ved det, og efter et par uger kommer de tilbage, og er de bedre, end de var. Det kan også være en del. En næste en er også et, måske er det mælkemåler, der ikke var i orden på det tidspunkt, eller var det dog noget med foder, min fodermester, han havde for meget kraftfoder for eksempel, eller han gav dem en uge tid lidt for meget. Man kan se, at den går op, og den går ned, og den er på samme niveau igen. Også den her om længere tid kan man også finde i de perioder,
i dage, så 0-60 dage, 60-120, 120-200, 200-305. Og så kan man se, hvordan går det hele året rundt. Og er det sådan, at nogle dyr, altså de forskellige dyregrupper, kommer de tættere og længere fra hinanden? For eksempel har vi her et fald. Det var også ikke august, men det var 2 år tilbage. Så det vil sige 2018 var det her. Der var også et stort fald. Og lige pludselig var det fald, blev det også rigtig bedre, end det var før, at faldet var ind. Men man kan se, at det her fald, det var længere, fordi der er mere punkter, at den går nedad. Så han har haft en længere periode, hvor der var nogle dårlige eller lavere mælkeproduktion. Så vil jeg lige hurtigt gå igennem vores program. Her har vi igen grafen, som jeg havde i min præsentation før. Her har vi så den samme graf, altså den ene går lidt højere, den går højere, den går højere. Det vil sige 46, 58,8. Der er et stort fald. Nu sagde jeg også i min præsentation, sådan at man kan analysere på de forskellige laktationer. Sådan at, er det alle dyr, der har de her problemer, eller er det kun første kalvekøer? Så når man klikker på første kalvekøer, så kan man også se, altså her har de også de problemer. Måske var det de andre dyr, men her kan man se samme skridt opad, at der er dog det samme forskel, kan man se, den samme tendens kan man se i alle laktationer. Her, den tredje laktation, kan man se, at de her, den er nogenlunde lige, det er kun et halvt punkt, at der er forskel, men dog er der stadig de samme trin i vores produktion. Det er nogle analyser. Hvis du har forskellige grupper, kan du også analysere på grupper. Og hvis du har altså de punkter, som man kan se her, det er alle de STY-punkter. Man kan også sætte til mælk, så kan man se, så normalt den høje her, så går den længere ind i laktationen, går den nedad, som er normalt. Og hvis du vil have alle punkter, så har man så de blå, som STY, og de grønne, som er mælk. Sådan som jeg viste, var under management, nummer 2, mælkeydelse, og så har vi STY-opgørelse. Det var den der, vi havde før, STY-oversigt begrænset. Hvis du går tilbage, og vi klikker en tilbage, så kigger vi her på mælkeydelse graf. Så kommer vi ind på grafen. Og her har vi vores graf på de forskellige emner for de forskellige dage. Og her kan du også se, at for eksempel var de her meget tæt på hinanden, så STY var nogenlunde det samme. Så hver dyregruppe, hver gruppe dag i dag, har de samme STY. Det er egentlig en lige linje, som vi skulle have set i den totale oversigt. Men hvor længere vi kommer ud, hvor mere de går væk fra hinanden. Og man kan også se her, at den blå for eksempel, det er 61-120 dage, den er meget høj på den her tidspunkt, men på det her tidspunkt er den også faldet meget. Og den orange linje, den næste gruppe, den indhenter allerede den blå linje. Og sådan kan man se, hvordan er det, jeg fodrer mine dyr, hvordan er det, jeg fodrer mine første laktationsdyr, eller i start af laktationen, og de dyr, der er senest i laktationen. Også dem imellem, fordi dem imellem, der er også en stor gruppe. Og her for eksempel kan vi se, at det her hul her mellem den blå og den gule orange, og den røde, den bliver endnu større og større og større.
Der er virkelig en tendens, at den går nedad. Det er virkelig noget, man skal kigge på. Hvad er det, jeg har lavet et skift her på et eller andet tidspunkt? Og hvad er det skift? Og hvad, fordi det går nedad. Vi skal virkelig have gjort noget i vores management, sådan at den i hvert fald ikke går længere ned, det går opad, eller at de her også kommer lige på niveau, sådan at de alle sammen kommer på den samme linje. Det mest bedste er, at alle de farver her, de ligger på samme punkt og er egentlig en lang linje. Men det er noget, det er en utopi, og det kan man ikke. Altså det, hvis man kan gøre det, det kunne være rigtig fint. Går vi lige videre til præsentationen. Hvad har vi så behandlet? Altså, SU, den bruger vi til at sammenligne. Vi sammenligner forskellige dyr i forskellige laktationsstadier, men også gennemsnit om hele året. Hvordan har det været? Hvordan er det? Og hvad kan man virkelig se, hvis jeg har skiftet noget i min management, i min foder, i min mælketeknik, at det virkelig har indflydelse på vores på den STU. Og de to punkter, jeg har lige nævnt, 281 og 213, som virkelig er to rigtig gode analyser for at analysere din bedrift. Hvis du har videre spørgsmål om dit emne, om man virkelig vil dykke ind og vil have nogle rådgivning om, hvordan man virkelig skal læse programmet, eller hvordan man kigger ind og se på de analyser, skulle vi sige til, ring til vores helpdesk, og vi hjælper jer videre med jeres spørgsmål. Hvis du vil gense vores webinar, det kan vi gøre under vores nye hjemmeside. Klik på webinar, og så kan I helt forneden gense alle de webinar, og du kan også tilmelde dig til for eksempel vores næste webinar. Det er bedriftssammenligning, den er 24. marts klokken 13, klokken 1 igen. Og der er så en lille kort evaluering her til sidst. Hvis du vil udfylde den, kan vi forbedre os til næste gang. Og vil jeg sige tak fra min side, og tak fordi I deltog i vores webinar.